pyramide der. Og til allersidst, fest, farver og højt humør. En tur til Sunny Beach, som det allersidste for i dag. Så en opvarmning, 3 destinationer. Og lad os bare til at starte ud. Lad os til at komme stille og roligt i gang. Let tempo her, lige de første par minutter. Lige kommer i gang. Og 2 sundhedsture med tempo. Ikke spurter, men lige, hvor vi kommer op og får pulsen lidt højere. Alle 24 og 30 sekunder. Men lige nu, Sød Mikkel Sachs. Sekunder. Gør klar til Rejsers første gang. 30 sekunder med Stone Enkelt Sachs. 4, 3, 2, 1. Kom op her. Fart i benene. Mere. Klar til løsne. Let Sød Enkelt Sachs. 4, 3, 2, 1. Løs lidt her. Og lige fang beatet igen. Måske få en tår vand. Gang med anden omgang. Sød Enkelt Sachs. 30 til vi rykker. Pres lidt med på nu. Indtil for alvor mærker, at det tager fat i benene. Trækker i benene. 15 mere. Søde tempo. 4, 3, 2, 1. Lidt af. Ned med tempo. 2 omgange. 3 minutter til pause. Hold farten. Fart på! 15 mere! Klar med belastning igen. Sød Mikkel Sachs. 4, 3, 2, 1. Byg på. 45 sekunder, til vi rejser os. Klar med fart. Klar med energi. 4, 3, 2, 1. Kom nu! Fuld fart. 15. 4, 3, 2, 1. Toppen af. Lige for det luft her. En spurt tilbage. Sidste! Godt det her. 10. 4, 3, 2,